dag der er vi i Tivoli, fordi vi er skolepatruljer, og vi er bare sådan nogle gode nogen, som bare passer på folk og sådan noget. Så lige nu står vi i kø til minen. Er det ikke, hedder den ikke minen? Jo. Og vi skal til at... jeg skal jo selvfølgelig vinde, fordi at de kan ikke ramme noget. Fuck dig. Så selvfølgelig vinder jeg. Så følg med. Ja. Vi ses. Vi ses, når vi kommer ind. Jeg tror, vi skal lave en part 2. Men vi finder ud af det. Ja, filmer. God Max. Jeg kommer først. Alfred kommer anden. Og det er Alfred. Alfred er August 3. Rettelse. Jeg kommer først. Max kommer 2. August kommer. Nej, August kommer bare sidste hjem. Jeg laver en rettelse nu.